På Naturama der kan man også finde vores kæmpe tusindben, som den her, Trine tusindben. Og det er et dyr, der hører under myriapoder, som er landlevende leddyr. Det vil sige, at de har en masse ensartede kropssegmenter og ensartede ben, som I kan se. Tusindben, de har ikke 1000 ben. Rekorden er på omkring 750 ben, og den er fra Californien på et meget langt tusindben. Her i Danmark der har vi ca. 43 arter af tusindben, og i alt i verden der er der ca. 10.000 forskellige arter. Tusindbenene de er meget vigtige for naturen, fordi de hjælper med at nedbryde organisk materiale, og de kan faktisk også nedbryde stive og tørre organiske materialer, som andre har svært ved. Og det gør dem meget vigtige i nedbrydningsprocessen. Hvis den føler sig truet, det her tusindben, så vil den rulle sig sammen, og så vil den udskille en sekret, en lille gift, som faktisk kan komme ud fra alle kropssegmenter. Den er yderst harmløs for os, den lugter lidt, men for en lille myre, der er den faktisk så kraftig, at den kan ætse deres exoskelet. Simpelthen svitse igennem. Så hvis man er en lille myre, så skal man lige være varsom ved at gå forbi sådan en her.